Jeg har set det nogle gange dernede i Østrig, hvor der har været sådan en Audi Challenge. Markus Leinberg, København ved Mæk fra Danmark! Hjælp ikke af ud af mål! Markus Leinberg, Jonas Tidskov brænder på her. Vis nummer 145. Og lad os sidste semifinale her i Mænderumbro. Hvem har farten til at tage starten? Kasper Olsson rigtig godt afsted her. Rasmus Riise kommer rigtig godt også der. På yderbanen så er det Jonas Tidskov. Og så er det også for København, det er Simon Juhl Højsgaard. 4 danskere i front. Kom nu, lækker arm på dem her. Så er det William Lund, der ligger og kæmper med Rinis Tørlaus fra Latvia. Ja, Rasmus Riise presser rigtig godt på nu op i Kasper Olsson. Kan han presse vejen forbi? Og det er Kasper Olsson, det er Riise, det er Ydskov, det er Højsgaard på de 4 første pladser.